Hej, det er Vincent, og velkommen til Vince Angels. Her har vi... Amen, 24 år, frisør på Nørrebrogade. Jamen, Amen, hvem er I som virksomhed? Jamen, vi er en lille virksomhed, der har været her i godt og vel i hvert fald 25 år, her på Nørrebrogade nummer 206, hvor vi har haft den her salon. Min far, han var den, der startede den, og så er jeg kommet til i 2018, og har været her siden, og bare, klippet her i nogle år nu, ikke? Ja. Jamen, hvorfor går du op i skønheden? Jamen, grunden til at gå op i skønhed, det er fordi som frisør, der er det meget vigtigt, at man ser frisk ud, og også gør ens kunder ser frisk ud, det er derfor de kommer herned. Ja, selvfølgelig. Så ja, jeg hjælper mange mennesker med at være klar til weekenden, og ja. Okay, altså er der nogle fordele ved at gå op i sin skønhed for eksempel? Ja, altså det er jo måden man præsenterer sig selv på, hvis man kommer ind til et eksempelvis en jobsamtale og ser helt frisk ud, sådan, og så er der god sandsynlighed for, at ejeren eller chefen af virksomheden vil ansætte en, når man ser frisk ud. Det er klart, hvis det er man klart. selvfølgelig kommer og ser helt færdig ud, så er det måske ikke så godt, ikke? Nej. Hvad er din holdning til skønhedsoperationer, og er der aspekter af dit eget udseende, du eventuelt har ændret og vil ændre? Ja, men min holdning til skønhedsoperationer, det er lidt anderledes end måske en anden vil sige. Jeg går ikke så meget ind for skønhedsoperationer som sådan, men altså hvis man ændrer på noget, så er det måske, så er man ikke tilfreds med, hvordan det ser ud, og så selvtiden måske den er der ikke. Ja. Men hvis man forbedrer noget, for eksempelvis man har tabt håret eller et eller andet, man får det igen, så er der noget andet, så synes jeg, det faktisk er okay, og det kan godt blive rigtig, rigtig godt, især nu. Nu har jeg selv foretaget mig sådan en hårtransplantation. Og det ser naturligt ud. Så længe det ser naturligt ud, så synes jeg faktisk, det er fint nok. Yeah. Hvis man sidder og ændrer på noget, der ender med at se unaturligt ud, eller ser sjovt ud, så synes jeg faktisk ikke, at man skulle ændre det. Okay. Har du nogle gode råd til dem derude, som gerne vil forbedre deres skønhed? Jamen, jeg synes måske, at komme til frisøren lidt oftere. Kom blive klippet lidt oftere, en gang om ugen i hvert fald. Få noget sol, se lidt frisk ud, Ja. Super. Jamen, tak for interviewet. Selvfølgelig selv tak.